er lang tid siden, at en Superliga-sæson har været så spændende, som den er lige nu. Søndag fortsætter løjerne med 23. spillerunde. På Kanal 8 Sport kan du se, om OB kan holde trit med FC Midtjylland i guldkampen. Det er sønderjyske OB fra kl. 13.30. Derefter skal vi en tur i parken, hvor FC København og Randers tørner sammen. FCK kan ikke tåle at tabe, hvis de vil holde Brøndby bag sig i tabellen, og Randers er pludselig fedtet ind i nedrykningskampen. Det er FC København mod Randers med optakt fra kl. 16.00 her på Kanal 9.